So I'm surprised I don't pass that high quote. Riyama at Rifleman. Riyama di Padilla, you would have bodies that you put it on the show. Oh, ho. You are a G. Det har et ødelagt jul. Det er halvt ødelagt. Det er træls. Jeg savner min blå bil nu. Vi tager den lidt fra siden af, vi kører direkte på. Vi hopper rundt. Kim, du står op! Nej, Kim, du står op! Du er det, du snakker om, hvad du vil. Det kan jeg ikke. Jeg tror, det er fejl. Wow, shit, jeg er ude af bilen. Der står jeg ham der på kirketiden.